Hej alle sammen, David her, og jeg så min video, og jeg lovede at lave en næste dag, jeg lovede at love. Jeg så den, og jeg var lidt utilfreds med kvaliteten. Jeg synes, jeg har talt meget om det, og det vil jeg gerne prøve at lave om på, så jeg vil tage noget højere her den her gang. Fordi jeg kan se min eller den når ikke at tage det hele. Men det er okay. Jeg kører det bare lidt langsomt. Vi nåede til min borg på Ice, også kendt som Iset, eller hvad det hedder. På Is er det noget andet. Du får nogle forposter, og det er sådan nogle som dem her. Der er madborg, og der er træborg, og de giver altså en borg i sten. Når jeg trykker her, eller ved allerede noget maksimalt antal af ressourcer. I har allerede nået det maksimale antal ressourcer til landsbyer med. Okay? Og altså som mad, og lad os se, 3 har jeg også det med, 3. Yes. Så det er ret fedt. Det er jeg glad for. Jeg har desværre ingen landsbyer på Sahara, hedder min, også kendt som ørken, og Fire, også kendt som ildlandsbyen. Ja, det må være det hedder. Og lige nu reagerer mit spil ikke. Jo, det gør det. Okay, så min ice brænder altså også lidt en smule. Men det er ikke så meget. Og jeg er lige blevet angrebet af fremmed herresborgen. Eller det er for et stykke tid siden. Her i dag, eller man kan kalde det klokken er altså 0:37 her i Danmark, hvor jeg lever. Jeg sætter altså jeg skal snart sove, det er derfor. Og jeg vil lige nå at lave en video til det, fordi jeg synes det gik okay sidst, og jeg synes det var også sjovt. Så jeg reparerer, og så sætter jeg noget mere forsvar over til at lave. Jeg kan have omkring 1000 af de her madlandsbyer, og jeg producerer ret meget sten og træ og mad. Det var forsvarssoldater, og så vil jeg også lige lave nogle andre ressourcer, eller nogle tools kalder jeg det. Sådan der, og så har vi det. Og det er altså min borg på Ice. Ja, har her på Sahara. Jeg hedder David Sahara, men altså, ja, det var en ørken, og jeg som sagt, så er jeg startet for lang tid siden, og det var det jeg kaldte mig. Men det synes jeg også. Det må jeg sige, det går over på. Jeg ret meget. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg tror det er mit grafikkort. Men her på dag. Hvad dag er det i dag? Det er aften i til at reparere. Det er nytårsaften i morgen. Så jeg tror ikke jeg når at uploade en video. Måske om morgenen virkelig tidligt. Men jeg er virkelig træt lige nu. Jeg har haft en hård dag. Altså ikke dog overhovedet. Jeg har haft en rigtig god dag. Og, men jeg er virkelig træt. Jeg har spillet, og jeg har læst, og jeg har... Men i hvert fald, så vil jeg lige lave en video. Ja. Og jeg har glemt...
Endelig, hvis I kan lide videoen, ikke, så smid et like, fordi det hjælper mig rigtig meget, og det viser også, om I kan lide den eller ikke kan lide den. Hvis I så endelig også et dislike i og hvis det er, I synes jeg skal noget, eller gøre noget andet på en anden måde, fordi jeg er rigtig glad for at lave det her. Jeg har villet i så lang tid, men jeg har simpelthen bare ikke taget mig sammen. Og ja, det er sådan set det. Så vil jeg lige vise min alliance en gang til, fordi jeg elsker det så meget. Jeg synes det er sjovt at vise det. Og jeg sagde til mine venner her i alliancen, at jeg havde lavet en video, og jeg ved ikke helt, men jeg er glad for, hvis de har set den. Det er jeg. Det er jeg virkelig. Jeg ved HC måske på. Jeg kan med både i chatten og også med beskeden, men ja. Og det er 13 min sidste. Hvis I spoler eller ser min første episode af episode 1 Empire, der så I, at jeg trykkede på bolig. Ja. Så nu kan jeg ikke reparere mine kasernerne. Jeg brænder ret meget. Det er ret irriterende. Og så er jeg lige blevet angrebet af fremmedherresborgerne. Altså det er computere, så det er ikke nogen der angreb mig lige da jeg havde lavet videoen og bad jeg lade være, så ja. Men jeg har det nytårsaften i morgen, så der var både gaver og kransekage, og så er der, altså det sneer så meget hos mig, det er helt, altså jeg har sådan en mapper, ikke, og den er snedet helt, det er sådan, ikke engang 20-30, nej, centimeter sne måske. Min søster var også ude og bygge en snemand, men de kan bare sad. Ja, hun har også været oppe og besøge min morfar. Dejlig morfar. Og så indkræver vi en skat. Det er meget sjovt, at den lige blev færdig. Den præcis. Så er der cirka gået 6 timer, siden jeg har lavet en video. Ja, det er klart. Det er fint. Men jeg går lige ind på alliancen, og så ja, så spiller jeg noget musik. Jeg ved ikke, om I kan høre det, men hvis I kan, så lykkes det fint for mig.
Okay, det var det, venner. Jeg vil vise jeres borg, eller borgene til BK. Så jeg håber, at I vil nyde den video. Smid et like, kommenter og subscribe, hvis det er. Så tak fordi I vil se det. Peace out.